død. Men jeg tror, jeg ved, hvordan jeg får liv i den lille røver, hva'? Nej, nej, stop. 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 Jeg skal nu ikke i kiosken, inden de lukker. Må jeg komme med? Nej, det går ikke, Danny. Jeg har hørt skud i gaderne. Måske er det Billy og de andre cowboys, der er på ferie. De har måske fået for meget whisky. Hvis jeg ikke er tilbage inden et minut, så husk, du har ansvaret for Forte. Sådan. Godt håndværk, Danny. Hej, Svend. Jeg er sgu splinter i det træ. Hvad så, Svend? Det er længe siden. Ja, jeg lige ud tjekke på min hus. Hvad er det her for noget? Jeg bygger til min grund. Ja, for vi bor her, Svend. Og det er faktisk ikke, at vi er ude på vejen. Han var faktisk ved at blive kørt ned den anden dag. Hvis han er ude på vejen, er det ikke et problem. I har ikke tilladelse. En sky af støv stod om hans ansigt. Og der, ud af skyen, kom han ridende på sin sorte hest. Det var Billy. Billy med de golde øjne. Billy, der allerede var død. Den frygtløse. Lidt øjeblik, Danny. Ja. Hej, Svend. Ja. Ja, jeg har forstået det. Jeg prøvede bare at beskytte min søn. Han skulle aldrig røve en bank eller overfalde en dame igen. Skæbnen ville ham kun et. Ja. Ja, jeg har godt set det her. Jeg må ikke foretage ændringer i haven uden dit samtykke. Vil du ikke gøre det samme? Hvad mener du det? Han havde stjålet kvæg. Hey, det er da ikke der, vi er kommet til. Nej. Han stod over for Billy. Han så ind i djævelens øjne. Over skulderen havde Billy en riffel. Må jeg se den? Skal jeg hente farfars riffel? Ja, og en rigtig patron, far. Du bliver der. You shouldn't go looking for fights. You're talking to a bounty killer. I reckon you know what the star stands for. It means I don't need bounty killers around here. And the reward? Du kan det bare være for dig selv, Bjarne. Værre! Hvad fanden kan på nogen måde være værre, end der skete min søn noget, hva'? Hvad fanden er det, du ikke forstår, Svend? Jeg prøver for helvede bare at beskytte min dreng, ikke? Han må stå der! Skal jeg gå ind? Nej, bare blive her. Hej, Svend. Det her er Ole. Goddag, Ole. Er det ikke et flot plankeværk, vi har lavet, min søn og jeg? Du skulle tage og holde dig og komme uden for det her. Hold det ude, vi team. Det er sgu ikke for sjovt, det her, Bjarne.
Jeg har fået en byggetilladelse. Så nu henter jeg. Det går ud over selv det her, Bjarne. Far? Far, hvad sker der? Gå ind i stuen.